Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, så bare hele tællerækken. Yes. Lad os lige se indeni. Det er endnu mere at fejre indeni. Vi har 12 dage, ikke også? Vi har vores lækre Mandy grill. Og så har vi ja, vi skal have en fisk, der hedder Torben. Det er Torben. Det er Torben. Det er Torben. Hvad du hedder? Du hedder... hvad hedder det? Freddreng. Det går ikke så godt. Ja. Nej, det er fint nok. Det er Freddreng, det går nok. Hvis det er, jeg cutter rigtig meget i den her video, så er det fordi, at jeg glemmer lidt at sige det. Men altså, det er fordi, der ikke sker noget spændende og alt det der. Lige om lidt, ikke også? Så tror jeg, at alt brøler fra mig. Nå ja, Mads, vi skal have noget til Torben. Vi har cashban, og så skal vi have Torben. Torben. Har vi noget træ til det? Har vi noget træ til det? Nej. Det har jeg sikkert. Der. Jeg tror bare en medium er fint nok. Jeg har. Jamen, nu har jeg lavet en medium, så hvis der er nogen, der kan... Ja, okay. En medium, det er også nice nok, det er sådan noget. Hvor skal Torben være? Den kan ikke være ved siden af vores... Ja, okay. Så fjerner jeg det her. Bum. Så får... Cashman er i gang med at prøve at æde. Cashman er i gang med at prøve at æde Torben. Torben. Skal vi putte et P ind, så er det Toppen. Toppen. Han hedder Toppen. Det er et smukt navn. Torben eller Toppen, hvad skal det være? Så er det Torben. Hvad er det næste, vi skal lave? Ja, okay, det har du ret i. Det har du ret i. Starterøen. Hvad jeg ved. Er vi det? Nej, vi skulle ikke noget til... Har du klaret en ø ud? Jo. Nå ja, jeg mere end dejligt. Er det ikke den her, vi får motor på nu? Jamen, så er det da okay. Så er det kun... Okay. Du har bare tænket op. Ja. Yeah. Ja. Jeg har lige lavet et kæmpe klip. Det er derfor, det ikke giver mening, det der hænger sammen. Men det er bare fordi, at vi jappede, og jeg vil gerne... Ja, jeg vil gerne skåne jer for at høre det. Det var bare derfor. Ja, vi snakkede bare om et eller andet ligegyldigt ting. Du ved. Ligegyldige ting. Ja. Det er rigtig, rigtig godt, at de holder øje med hans meget hattefulde, smukke hat. Med hans mustache, med hans lækre mustache. Lad os lige få et close-up look her. Det er sådan, det er faktisk min tip oldemors ansigt, han har på hovedet lige der. Ja, jeg ved godt. Hun burde være på museum, men altså, der var ikke plads. Vi havde Cashman, og så havde vi Torben. Så ja, too bad.
Ja, du sagde et eller andet. Jeg hørte det ikke. Kan vi sove nu? Undskyld. Om. Ja, jeg er også stolt. Vi begyndte at jappe igen om snakke om noget ligegyldigt ting. Så det er bare derfor, jeg lige cuttede igen. Jeg kommer nok ikke til at sige hver gang jeg cutter, men jeg vil bare lige nu, bare lige så de store cut. Så du siger, at jeg går ind under graphics. Og så går jeg ind på hvad? Shadow None. Wow, det blev lige lysere, det gjorde. Jeg ved ikke, om det kører mere smooth, eller kører mindre smooth. Jeg ved ikke, om det kører mere smooth, eller mindre smooth, eller om... Nice. Så om dagen kan jeg se det dark. Fuck, hvor sindssygt. Nå. Kan man se det? Ja. Yes, sir. Ja. Men som I kan se, så er vi næsten nået... Eller så er vi nået over til den her ø. Det kommer til at klippe lidt pænt meget, fordi at... Jeg tænker ikke, I overgår at høre på mig jappe hele tiden. Det har været rigtig hårdt for min ven her, Fredringen. Så ja, vi kommer til at... Og vi skal snart derind. Så jeg vil cut til, der sker et eller andet spændende, eller et eller andet dumt, I skal se. Så er vi her sgu drenge og piger, ikke også? Men hvad hedder det? Yes, vi skal derind. Jeg tager lige al vores mad med. Nej. Jamen, jeg sorterer. Sådan pænt hurtigt lige nu. Vi skal lige have en fakkel. Hvor skal vi sætte faklen? Jeg klippede igen, fordi at jeg var i gang med at tage mad og finde en fakkel, og det tænkte jeg ikke var særlig brugbart for jeres. Men ja, det var egentlig det. Men nu vil jeg da ikke forstyrre jer mere igen. Jeg kommer. Ja, da. Hvor er det, vi kommer op? Jeg kan ikke huske det. Vi har ikke spillet det spil i et stykke tid. Hvornår var det overhovedet sidst, vi spillede? Vent. Jeg tager lige æder noget vand med. Ja, jeg slår det til, hver gang vi rammer en verden eller sådan noget. Eller sådan, øbåd. Et eller andet. Er det så nu, vi bare sikker alt, hvad de ejer? Okay, jeg begynder allerede. Jeg ved, det bliver en struggle med scrap i fremtiden. Så hvis jeg skal nok sige det meste af scrappet. Ja, vi spiller jo på Peaceful. Ja, vi er nogle tøste drenge. Vi spiller på Peaceful. Det er min tip oldefar. Ja. Her, Mads, tag noget det her. Den grund til, at jeg lige cutter igen her, hvor det ikke giver så meget mening, det er fordi, at vi begyndte at diskutere om et eller andet dumt, om Born of Water er racist, eller om det ikke er, ikke også? Ja, det var bare det. Det er så sørgeligt, at det her spil ikke bliver opdateret mere. Jamen, hvad er de overhovedet i? Jeg kan ikke huske, hvad var det, de gjorde? Hvad er det, de er i gang med at lave nu? Er det ikke et eller andet? Ja. Apropos det. Nej, det kan jeg sige bagefter. Det siger jeg, når vi kommer op på båden igen. Nå ja, apropos det, jeg har bullets. Hvad er der overhovedet, vi skal bruge bullets til?
Please. Nada. Jamen, jeg er lige kommet i tanke om, at nu kan de høre ting spillet. Get out! Min fejl. Jeg er faktisk først ud af, altså sådan, I kunne høre lyden før nu. Altså, det beklager jeg meget, men altså, det er jeg ked af. Hver gang de der noter har spillet. Det eneste vi har fundet ud af, det er bare, nom. Det eneste vi har fundet ud af, det er, at jeg hørte ikke engang efter. Nej, man tager dem bare, fordi det giver sådan en god følelse ind i. Hold op, det er egentlig stadig mørkt. Er det også nat? Det er spooky looky. Det er spooky looky. Nu sætter jeg lige de der... Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan ikke se en skid. Jeg følger efter dig. Du er my bride. Bright sunshine in the dark. Hvis I kan høre sådan en lille stemme i baggrunden, så er det bare ham. Det er fordi, at vi ved det ikke helt, men Discorden imellem os, det er sådan lidt... Det er sådan lidt fuck, så... Ja. vi arbejder på det. Men det er derfor... Det var alt. Han døde pænt hårdt. Jeg vil klippe det her sammen. Og så, jeg ved ikke, om det bliver uploadet eller ej. Det må vi lige se på.